Velkommen til Handelspladsen 2025, som er potteplantegartner, der udstiller i samarbejde med planteskolerne. Vi har 15 planteskoler, der udstiller udenfor, og inde i hallen har vi 54 udstillere af potteplantegartner. Velkommen her til den udendørs afdeling, hvor de danske planteskoler er samlet, og i de rette omgivelser under den åbne himmel kan vi vise alle vores flotte planter frem, og vi har et bredt udvalg af alle. Og i år der har vi et tema, der hedder klimaplanter, og det vil sige, at vi tilpasser planter til våde områder, tørre områder og vindudsatte områder. Og det er et tiltag, vi gør, fælles markedsføring, men også for at komme det, kan vi sige, politiske spil i møde, som sker lige nu, hvor alle snakker om, at det er vigtigt, at klimaet, at det er noget, vi tager højde for, og der er planter selvfølgelig en naturlig del, at det er nogen, der er tilpasset til det klima, vi går i møde i fremtiden. Derfor har vi blandt andet planterne, vi har også temaer, og det vil sige, det tema, som jeg lige har nævnt, det har vi et foredrag også, som foregår over i teltet herovre, hvor vi har 2 indlæg i dag, hvor vi har en havearkitekt, der kommer med konkrete planteforslag til, hvorfor nogle planter man skal bruge til de 3 områder, jeg nævnte. Hej, jeg hedder Morten og arbejder for Gunnar Christensens planteskole. En planteskole, der ligger 70 km fra København. Vores produktion er et bredt udsnit af flere forskellige sortimenter, både frugt og bær, buske, stauder, græsser, og vi sælger udelukkende til detailhandlen i Danmark, Sverige og Norge. Grunden til, at vi har så bredt et sortiment i vores produktion, er, at vi gerne vil gøre det nemt for forbrugeren, altså havecentret, at handle ofte og ikke købe så store partier hjem ad gangen, så de hele tiden har friske varer i deres havecenter. På den måde har vi været i stand til at lave succes og gode samarbejder med vores havecenterkunder i de 3 nordiske lande. Her har vi alle potteplantegartnerne, der udstiller. 54 udstillere med sæsonaktuelle potteplanter i grønne planter og blomster i alle former og afskygninger. Vi præsenterer et bredt og alsidigt sortiment herinde. Hello, and my name is Christine, and I am an exhibitor today here. I come from Lundager Nursery, and today we are showing off our big assortment. We have 12 centimeters and 6 centimeters that we are specialized in green plants. We have huge amounts of square weeds that we produce. Lundager are specialized in making dynamical alternatives for how we produce our plants. We are very focused on making green alternatives and very focused on using sun energy to produce our plants in the best way. So we are very focused on thinking of the environment. Thank you for watching and enjoy the show. Os hos Øjtøn, vi er her for at møde vores kunder og møde nogle nye folk, og så prøve at fremvise, hvad vi egentlig kan som virksomhed. Nogle af vores bestsellers, dem har du her. Det er dem, der står her. Det er sådan en lille figur. 4 forskellige figurer, 4 forskellige farver, hvor de kan noget. Og der kan vi godt lige have sådan en lille bestseller i her, fordi så kan kunderne se det, og så kan de spørge ind til det, og så kan de få en pris på det. Samtidig med, at vi har en masse nye ting her, hvor der står Newsy, og der kan man jo få med alle forskellige planter. Og hvis vi går lidt længere ned, så har vi fået nogle fine kaffekopper her også, med sådan en lille hank på. Og der har vi bare vist med nogle af de planter, som så kan sælge dem med. Men fantasien kan jo løbe sig løs, så kunden kan jo selv vælge, hvad for en plante man gerne vil have i. Så længe at koppen den sådan bare er der. Og det er jo det samme med heroppe. Der kan man få sådan en lille ansigt. Også 4 forskellige farver. Også som der er helt nye ved os her. Og det er jo egentlig meget fint, så kan man, det kan man jo stående overalt. Her der har vi jo prøvet at illustrere, hvordan man kan have sådan noget hængende derhjemme. Så de er jo egentlig meget søde med de hangpotter, der hænger her. Og den her, det er også, så kører vi nogle specielle handelspladstilbud, hvor der står special offer på, og så kan kunderne jo få en speciel pris på dem. Og det her, det er jo egentlig bare illustreret på, hvordan man kan have sådan noget hængende derhjemme, så man ligesom kan relatere til det. Tusind tak, fordi I kom på besøg. Kan I have en rigtig god messe.